bluse. Du i din fine Søren Ryge-bluse. Jeg tror, det er i mit liv. Jeg med det samme vidste. Hun skal være min liv. Selvom jeg ikke er den store kreatør, håber jeg, at du på mig vil høre. Når jeg vil hjælpe dig lidt lånte sager på dig bære. For Henriette, du er min lille pullergøj. Du gør mig høj. Du er smuk som bare pokker, og du ved det godt. Du er smuk selv i hvide tennissokker og uden makeup. Du tager mig tættere på himlen. Da jeg fandt dig, var det ligesom at finde hjem. Og selvom jeg blot er 21 år og med drengesind, så mener jeg hver lort, der i dine ører kommer ind. Du er god for mig, ligesom ingefær. Du fører dig frem, men helt uden blær. Trods du ofte i opkvisten falder, føler jeg, din nummi på mig kalder. For i din stramme lille skibuks, jeg fluks, på Villa, Volvo og Vose tænker, jeg må blive bundet i din ægteskabelige lænker. Jeg håber mine ord var til behag, for du har reddet mit humør hver eneste dag. Med dit smukke smil, for det kunne jeg løbe mange mil. Så kære Henriette Kruse, vil du i Søren Ryges bluse i morgen med mig på pisternes huse? For var du en Pokémon, vil du være Mew. Baby, all I want for Christmas is you.